Jamen, velkommen til Papagøj-internatet. Vi er gået lidt udenfor, fordi at vi synes, at der skulle plukkes lidt æbler. Og det har jeg jo en flittig hjælper til. Hun har klippet et par stykker af, der ramt ned i bolden af mig, men sådan er det jo, når man er en ivrig fugl. Så det er dejligt med lidt hjælp her, Emma. Og det er selvfølgelig altid bedre at... Folk de siger jo mange gange, at det skal være frisk plukket frugt, men hvem siger, at det behøver at være plukket? Det klarer hun nemlig lige selv at spise, uden at det er plukket også. Hej så, Emma. Hej. Det er lidt dejligt at have lidt frihed her. Og sådan en fugl, den nyder det jo. Og jeg er jo så fræk, at jeg synes jo, hun falder ret godt i med æblerne her. Hvad så, Emma? Puster hun så op. Hvad så, Emma? Er du der? Er du ved at spise æble? Ah? Jamen, det er så efteråret, men det dejlige vejr her til morgen er jo lige værd at lufte sådan en som Emma i. Og så kan hun jo komme ud og få overfrisk morgenmad, må man sige. Rigtig god dag til jer.